egentlig nok. Okay, der er ingenting skal det. I flander rundt. Nej, det er bare igen. Det synes jeg også igen. Hvor er han nu? Så er du bare så dårlig. Nej, men det hopper du af i 2 gange. Hvor er han nu, han siger? Ja, derovre. Lige på venstre side af han. Nu vælter han. Her. Det kan godt ske, det er flimret, men det er her. Det er her på sort på hvidt nu. Når det er ham, der kommer med hovedet først der. Ja. Det er da godt, der er nogen, der passer på ham deroppe. Ja, så langt ud nu. Nej, han kan ikke bare nå det. Han vælter mange gange nu. Styr på langt. Det tager altid, at stå og grine til mig, der hopper og kraftigt med helvede til på kameraet. Så. Der røg jeg så lige endnu en gang, ja. Kom bare, Mads, vi står her! Så siger de andre, står griner lige så. Jeg synes ikke stor, der han kommer. Så, nu rører han rundt, for nu bakker han. Nej, han hang i et hul, jo. Det er en øl mere på Mads, jo. Nu er han da ved at være den eneste, der er på skærmen. Du kan godt gå an dem råd hjem. Syg mand, min ben gik trygt der. Jeg har aldrig været så mange gange. Vi har en øl med, Mads. Bare rolig, Mads. Vi har det hele på video nu. Vi har lige de sidste 10 minutter. Det er din nedstigning heroppe fra på de der 100 meter der.